Ja. Nå, lad os komme i gang. Lad os bare gøre det. Altså, Kejlekongen. OB mod Broby. Og nu bliver Kejlekongen snakket lidt ned i forhold til sidste kamp. Men han er altså også op mod Dancy, der gjorde det rigtig godt. Spillede sin chance af god offensiv. Og det der med, selv nu er tiden gået snart. Hvis man er oppe på modstanderens tredjedel. Fløjter dommeren ikke. Åh, det er godt. Absolut sidste spark i første halvleg, 1-0 OB. Spiller 3 minutter over tid, men det er lige meget. 1-0 til Vendsyssel. Messi, han får lige skudt med højrebenet her. Jeg tror, den bliver blokeret. Ja, enig. Og der er ingen mulighed her for Kejlekongen til at svare tilbage. 1-0 til Vendsyssel. Så er der muligheder. Ronaldo fri her. Kan de fange Ronaldo? Og der er straffe. Hvad siger vi der? Der er ikke straffe. Nej. Kæmpe forløsning her for Kejlekongen. Er lige på bagkanten det her mulige straf. Det er franskmand, der kommer i vejen der først. Laurent Blanc, en af ikonerne. Så er der kampløb. Og den får han med. Spale. Der var det! Der var det! Der var det! Og det her kampløb. Jeg tror lige, at Brodelle lige for at skubbe forsvarsspilleren lidt væk. Og så vandt han duellen. Også en rigtig flot afslutning lige mellem benene, ikke? Rigtig god til at annullere det her. Kejlekongen står lige i position, så der ikke kan komme den her dybde aflevering eller en bold ind på midten. Endnu af de her småfrispark. Ja. Og ja. Nu er han faktisk ud. Gør han det? Ja. Nej. Og det kan godt blive lidt kritisk nu her, fordi ja, han skal gå ind, og så skal han få en offensiv spiller ned i midterkæden og bytte lidt rundt. Se, nu sætter han tre mand på bolden. Løber han over med den venstrebenede spiller. Det gør han, men det er Kejlekongen klar på, men han skyder måske alligevel. Nej! Den der løb. Nej! Stærk lavet! Det der, det er indøvet. Super flot. Han får lige lukket Kejlekongen, eller får hans fokus over på Messi, tror jeg det er, der løber over bolden, og så spiller han bare ind. En pause til en. Okay. Der var sådan et ekstra tid. Hvad så her? Og der var det! Nej! Hold op! Og det er sådan en, nu må vi se efter kampen, om det, eller efter opgøret, om det kommer til at have betydning. Men den vil man gerne sætte ind der sidst i kampen. Og lige sådan blev det ikke. Glimrende kamp. 2-2 mellem Kejlekongen og OB. Ja, Jacob Wald synes ganske åbent efter den første kamp her. 2-2. Hvordan vurderer du chancefordelingen? Det er helt åbent, synes jeg. Måske med en lille favoritrolle til Bækkelund, men de har en god mulighed nu, Vendsyssel, for at få deres første sejr. Så det bliver interessant, og jeg kan godt forestille mig, at det går helt til sidste spilleminut. Altså spændingen. Så vi laver lidt ændringer her, så er vi klar. Og det er også der, Michael, han var helt oppe og ringe over en bolddreng. Det er han altid. Ja. Det kunne forstås et valgkampe, tror jeg. Det er godt, det her. Det er stærkt. Nej, det er flot spillet. Supermål! Og så er kampen i gang nu her. Får lige snøvlet sig igennem ude på venstre kanten. Og det kan i hvert fald være tilfældet i dag også i det her opgør. Åh, det glemmer jeg. Ja, flot det der. Ej, der! Prøv at se, hvordan han i stedet for at gå venstre om der, han vender lige rundt bare egentlig. Og så skyder han det hårde vristskud. Så. Det er en god mulighed. Barton. Stadig. Der står han så straffe. Og får han lige vendt på det rigtige tidspunkt, da Lasse laver udfaldet. Og bliver hægtet. Ja, det kan der vist ikke være noget brok over. Lad os se, Ronaldo sat til at skyde. Og scorer lige i midten af det hele, og så lever det her i den grad. Hans hold skulle få fat i bolden. Og det er godt lavet. Nå, usch! Og for Hedegaard handler det om at få fat i bolden så hurtigt som muligt, men det kan være uendt! Så er det slut! Ja, spændingen var kort. Her er det afgjort. Og det ved Hedegaard også godt. Men de har været godt med i begge opgør. Nu blev det afgjort her i sidste halvleg. Ja, voldsomt kampprogram også, det må vi også huske. Ja, helt sikkert. Altså her, nej. Men jeg skal altså ikke blive til. Så kun halvvejs den her aften. Det er Superligaen. Tredje spillerunde. Det her, det bliver dog en samlet sejr til Bækkelund og Kejlekongen.